Det her det er jo sangens vigtigste sted. Det tvivler jeg på. Hvor mange takter Og husk nu, gutter. Øllet smager bedre med 3 point på kontoen. I forhold til teksten, så står der husk nu drenge her, men er det husk nu gutter eller husk nu drenge? Du plejer at sige drenge, når vi spiller. Ja, men det er bare, den teksten siger, du havde sovet med gutter. Jeg synes gutter. Okay. Gutter, jeg var også Hvem stemmer for drenge? Gutter. Drenge, det er drenge. Er det ikke ham, der siger, der bestemmer det? Jo, det er Han siger altid drenge. Men på søndag dernede. Okay. Ja, du siger det som du plejer. Det var ikke så meget tid, der siger. Okay, kom så, drenge. Lad os prøve. Ja, okay. Nej, men hæb det. Husk nu, drenge. Øllet smager bedre efter 3 point på kontoen. Det passer her godt. 3 point på kontoen. Home run! Skal vi lige have lov at prøve igen? Vi tager lidt klap til mand. Du må gerne prøve at få sagt den første linje lidt rundt der. Jeg tænkte på den der stemme der. Ja, og øllet smager bedre med 3 point på kontoen. Okay, ja. Husk nu, drenge. Øllet smager bedre med 3 point på kontoen. Ja, den var lidt for bred, ikke? Det var mere sådan en halvlejs pep-talk. Ja, okay. Men du må gerne stadig få sagt... Du må... Det var ikke motivation, det var en kommando, fordi du kommer lidt for sent i gang. Du må gerne få sagt den første linje lidt hurtigere. Det var imponerende, at han indhentede det. Altså ja, du skal sige det langsommere, men den første linje, der skal komme tidligere. Okay. Så lige så snart du hører, at gitaren går væk, eller koret går væk, så skal du sige det første. Husk nu, drenge. Og så kan du godt lave en pause efter drenge. Husk nu, drenge. Øllen smager bedre. Ja. Eller gud. Husk nu, drenge. Øllet smager bedre med 3 point på kontoen. Den tager vi. Har du noget at sige, Sonny? Du er i studiet? Du er i studiet, Sonny? Du er i studiet? Siger du? Peter Belli? Hvem vil ellers spille på en øl? Det kan jeg da godt gøre. Skal jeg åbne en øl? Nej.